Hvad så fed kor? Hvis nogen af de skarpe ser, at du har lagt mærke til det, så der er en del, der er blevet opbrancheret her i korpset for nyt. Og jeg kan helt sige, at det skyldes kun én ting. En stor omgang kød i munden på daglig basis af din leder. Det gør mig altid super glad. Så hvis du derude også leder efter en opbranchering, så er det bare at høre fat i din nærmeste kredsleder, og så bare bap den i stykker. Skud til at være utro, skud til opbranchering, og skud til fucking vindermentalitet. Og hey, free fucking Netto. Nyd videoen. Jo. Hallo, doktor. Hey. Åh, doktor. Elvis skulle af fyren. Han kan få drøs i. Hallo, hvad er det? Elvis, hvad er status for nu? Ingen kvarter. Elvis, hvad med en anden mand? Michael vil få drøs i. Er du okay, fru? Goddag, ja, jeg har en bil. Jeg er far, jeg kan også hurtigt blive doktor. Du er kureret. Velkommen. Kigger du over? Fuck, den her bil bliver så hurtigt beskidt, når du er med i den, Salim. Det var da helt vildt. Ej, prøv. Så kan det være, at du kan skrætte den sorte ud af. Mand eller mus? Ærlig. Nej. Så må jeg lige have kigget på det jo. Så er det fordi jeg er sort eller hvad? Er det fordi jeg er sort eller hvad? Ja, fordi jeg er mørkere i huden end dig eller hvad? Ja, man, fri min løbbrug, han har ikke gjort noget, mand. Selv skal løbbrug, så kom! Fire, man. Jeg fucking alle slagter dig, mand. Den der vest, den dækker ikke dit hoved. Kan du fatte det, mand? Ved du hvad, jeg er på? Du bare kunne lige krøller på den, ikke, mand? Jo, ikke så meget sniksnak frem og tilbage. Kaffe og kage. Dig, man, lige nu, chikalen skal på, mand. Ude Vejle klokken 9 på parkeringspladsen. To klippekoker, kan du kende det? Du giver mig bare et fucking klip, er det fattigt? Ja, okay, det er fint nok, Leif. Godt, tak. Ja, selvfølgelig. Men det kan jeg faktisk ikke helt styre. Ja, okay, det er fint nok, Leif, et klip. Men jeg kan stadig ændre det på nuværende tidspunkt. Ja. Ja, okay, det er fint nok, Leif, ja, det bliver et klip. Ej, Jessen, du vil lige være med at stå sådan der, jeg bliver bange for at løre en egen. Nu skal du bare tage det helt roligt, Sebastian. Hahaha. Kan du ikke lide for... Mads, slap af, nu. Slap af, mand. Slap af en gang til, så får man knippet. Du svans, man. Hvad laver du? Nej! Lad være med at gøre modstand, Hassan! Hvad hedder det så? Babgrøn. Ja, det kan man. Lille bab. Det er ikke sjovt. Stop! Lille babgrøn. Jeg skal væk herfra. Er du til kæp eller gren? Jeg tager lige den svin på nu. Er du til kæp eller gren? Lilly, hvad er du lige til? Stop! Kæp eller gren? Hvad gren? Jeg tror gerne, du kan give en god lille bapper. Jeg tænker, at der er noget større. Bum! Hvad vil du selv? Du kommer rundt og forsøger at kidnappe folk og slå folk ned med en fucking rørtang. Er du fuld mongo eller hvad? Ah, det gjorde jeg så ikke. Jo, det gjorde du så. Fucking time, mand. Haha, fucking tegning, man. Hvad, vil du gøre den hjem i nat, så kører du bare ind til siden nu. Ja, fuck din mor, man. Nej, du skal bare køre ind til siden, man. Jeg er syg, kører ind til siden med dig. Det er vi har optøj, det kommer til at være nede omkring SA-blokken. De overfalder vores køretøj, bort til den to skidt. Hvad to af dem i hvert fald ned bedre. Hvad fuck? Gider du stop, kammerat? Hallo? Stop for helvede! Ja. Ah, da. Hvem er det, siger du? Ham her. Prøv at hjælpe ham her. Du skal nok hjælpe betjenten først. Hallo? Tag lige betjenten først. Jeg har lagt noget kompressorske. Men han vidste sgu da ikke, om han var død eller ej. Jeg har lagt noget kompressorske. Men altså, det er vel underordnet, om din betjent eller hvad det er? Nå. Det vil jeg nu ikke mene. Så I prioriterer? Okay, det er klart. Ja, vi prioriterer vores kollegaer, som hjælper folk hver dag, i forhold til en bankrøver, som var skudt en person, ja. Det er fuldstændig rigtigt. Ja. Hvad fuck er det, du lytter til? Det ved jeg ikke. Det er guitar. Chinese type
De siger, jeg har ingen smag. Fuck er det på GTA. Fucking en eller anden dag, så kvæler jeg Tove. Det er rigtig, at ikke kan komme ud og trykke, fordi Tove, hun skal tage det hele. Så, mand. Det er godt, at det er også Jacin, der kører, man ved aldrig ham, så vi fortsætter bare. Rum lige med tanker slut. Rum lige med tanker, han bliver også ved med at ligge dybt, som om han er til arabisk bryllup eller sådan noget. Så det undrer ikke nogen. Rum jo. Golfen er lidt. What the f***? Altså, hvad laver du? Ja, det ved jeg sgu da ikke. Nej, det er lige en toske. Skal vi ned og køre på skyld? Jeg har lige ramt en cykelbog, når jeg tænkte, hvad skift. Jeg kører ikke til fast, når det er nu. Der er også nogen, der står dernede. Jeg har trykket på det. Hvad er den her på os efter. En ned. En ned. Peter, seriøst. En fucking ned, mand. Jeg vil bare lige informere dig om, det er 72, der kørte, du ved. Fortæl ham. Du ved, lige mere. Og Kido lige med tanker, jeg vil bare lige tilføje til seneste melding, at der var lidt fejl i vores bremser. Bravo, alle 12, jeg har skift. Ej, det er modtaget, så undskyld, det er godtaget. Jeg er sikker på, at du kigger den rigtige vej, og... Shift, jeg har du bare med okay. Vi kaster den. 3, 2, 1. Tryk! Så. Så. Du skal have fat det, du! Du skal have fat det! Kan du fat det? Nej! Nu går det helt galt. Lige, vi slapper i herovre, ikke også? Så skal vi lige høre noget yoga. Lige træk vejret. Fat det! Du skal ikke fucking... Råd, hvad vi er betjente! Kan du fat det? Nu lyder jeg på, hvad jeg bliver sagt! Okay? Jeg kan ikke, hvad det passer mig! Det står i min kontrakt! Hvad fanden det? Hvad skal vi på Heidi's, eller hvad? Hvad fanden? Heidi's? Det er hans kontrakt, han må sige, hvad han vil. Lad nu være, altså! Ej, Brønjen, jeg fucking knipper dig, Markus. Du knipper ikke nogen. Ja, du skal lige ramme først, Helene. Jeg bunder lige... Nej! Nej! Nej, nej, hvor du ulækker! Ja, tak! Væk, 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 biler! Tryk, han trykker på skridt. Du er kraftedet en idiot. Altså, nu stopper du fandme. Pas på dig, pas på Hans. Ej, ej, ej. Nej, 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 nej! En mand nedkæmpet. Han er introduceret. Du skyder efter mig, fucking klunke. Det ved jeg godt. Åh, 10 point. Ej, det... Hvad smag? Du kan bare sætte dig ned. Men Daniel, hvad vil du sige? Fuck, hvor er det god afpresning her. Rigspolitichef, der sidder og skulle pikke. Fuck, det er genialt. Jeg drikker. Jeg skulle have noget proteiner. Skal vi pushe frem? Skal vi? Kom. Jolle. Hænderne over, kan se. Jeg overgiver mig. Og så skyd den egen. Hold jer med dig op under Bravo MP12. Og der er to nu. Ja, vi ser jo. Crap still running on Christmas day. Ja, det er jo skyld. Hænder, kom ud af bilen, ud af bilen, ud af bilen, ud af bilen. Og Mike Nolan er 25, har du nogle spikes i din MC? Åh, nej, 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 altså skift.
Kan jeg lige alle sammen få et uvu, så vi er sikre på, at alle sammen er okay her? Uvu! Uvu! Ja, jeg vil hellere ligge død. Så den kommet omkring Åh, du er fucking langsom. Okay, hvad giver to plus to? Imagine at arbejde. Hvad giver 5 plus 5? Alle de her godt. Hvad giver 5 plus 5? Giver 10. Hvad giver 12 plus 12? Luk nu rent. Hvad giver 12 plus 12? 12 plus 12, 24. Okay, hvad giver 8 plus 8? 16. Hvad drikker en ko? Mælk. Ja, det giver vi da vores køer.